Humlebier har så sure tæer, så når de træder på en blomst, stinker den så meget, at andre humlebier ikke vil besøge den før efter lang tid. Mariehøns kan blive så rasende, at de bløder ud af knæet, og blodet er giftigt og kan smitte andre mariehøns med kønssygdomme. Græshopper spiller kærlighedsserenader ved at knuppe deres lår op mod kroppen, og efter parring er der en særlig sang. Den kaldes for triumfsangen. Myrer har 2 maver. En til dem selv, og en til alle vennerne. De er selve velfærdsstaten i et dyr. Nogle natsværmere kan høre med brystet og lave så meget larm med kønsdelene, at det forvirrer flagermus, så de ikke kan høre deres eget ekko. Døgnfluer har øjnene i nakken, så de kan se de højt flyvende damer. Og jeg har formidlet historier som de her i 25 år. Så nu håber jeg lidt, det er min tur til at vinde Naturformidlerprisen. Så stem på mig, hvis du synes, jeg fortjener det.